I denne del 2 omkring, hvordan man kommer frem til anbefalingerne og anbefalingernes styrke osv., vil vi prøve at se på nogle mere generelle principper som forudsætning for, at et panel, der udarbejder en klinisk retningslinje, hvordan kommer de frem til deres anbefalinger, og hvad skal de i særlig grad være opmærksom på, og dermed, hvordan kan vi stole på de her anbefalinger, og hvad er det egentlig, der er sket i processen fra evidensen, fra det systematiske review og frem til de anbefalinger, som en klinisk retningslinje eller clinical guideline den giver. Det er for det første sådan, nogle af de principper, som GRADE har lagt op til, det er, at en stærk anbefaling er ikke nødvendigvis det samme som en høj prioriteret anbefaling. Altså man kan meget enkelt sige, at det kan godt være, at der er god evidens for en bestemt behandling eller på et bestemt effektmål, men set fra panelets side, så vil det ikke nødvendigvis være det effektmål, der er det centrale, når de kommer med den samlede anbefaling. Det er måske kun vigtigt og ikke kritisk for denne her patientgruppe. En ting, som kan være ganske udfordrende for mange paneler, det er, at uanset hvad, hvis man først har været formuleret et spørgsmål, et klinisk vigtigt spørgsmål, som alle interessenterne har været med til at formulere, så er man også tvunget til at formulere en anbefaling som svar på det spørgsmål. Man kan simpelthen ikke frelægge sig ansvaret, man er nødt til at forholde sig til det, og sige, hvad er det egentlig, vi vil gøre i den her situation, hvad vil vi anbefale? Og så kan det være, at man må komme med en svag anbefaling, eller man må sige, her er anbefalingen sådan og sådan, vi må overveje at gøre sådan og sådan, men vi er nødt til, panelet er nødt til at forholde sig til det og træffe en beslutning. De kan ikke lade det stå åben, svaret. Man kan også sige, at de her anbefalinger, som et panel for en klinisk retningslinje skal opstille, de bør altid kunne henføres til en bestemt population. Og også, medmindre det er selvfølgelig helt entydigt, så hvad det er for en kontrolgruppe, der er tale om. Samtidig så vil anbefalingerne indeholde en henvisning til den sammenhæng eller den kontekst, som behandlingen gives i. Og det kan faktisk ikke så sjældent være ret vigtigt at sige, jamen hvis den her behandling gives uden supervision, er den altså ikke lige så anbefalelsesværdig, som hvis den her gives med supervision for eksempel. Eller hvis den her gives i den her kontekst, så vil det have de og de indflydelser i forhold til det der, den her kontekst, som er en helt anden karakter. Så panelet skal være opmærksom på, hvem er det, der taler om. De skal være opmærksom på, hvem er det, man sammenligner med, og de skal være opmærksom på, hvad er det for en kontekst, man egentlig vil anbefale, vil anvende den her anbefaling indenfor. Som en meget central og helt fundamental forudsætning for en brugbar og relevant klinisk retningslinje, er, at man medinddrager de relevante patienters perspektiv, beliefs, altså overbevisning, forventninger, mål og forudsætninger osv. I forhold til den situation, de står i. Og man har valgt at bruge de her ord, værdier og præferencer, som sådan en overordnet begreb for netop alle de her perspektiver, som en patient måtte have i forhold til en bestemt sygdom. Så mere præcist, så refererer de til processer, hvor individer faktisk overvejer de her potentielle gavnlige effekter, at de overvejer i forhold til deres værdier og præferencer, de bivirkninger, der er, de begrænsninger, de omkostninger og det ubehag, der måtte være i forhold til den her behandling. Og der skal man være opmærksom på, at vi jo alle sammen som mennesker meget forskellige,
Og derfor så er det ikke nok at få bare en enkelt patients perspektiv. Der kan være meget stor forskel på, hvordan patienter vægtlægger og værdisætter de her forskellige aspekter relateret til en behandling, nemlig den gavnlige effekt i forhold til bivirkningerne, omkostningerne, begrænsningerne og ubehaget ved at skulle anvende den her behandling. Med andre ord, en klinisk retningslinje, hvor en fair inkludering af patienternes perspektiv på den her måde, hvor den ikke er med, hvis den ikke er med, det vil begrænse værdien og brugbarheden af en klinisk retningslinje i meget væsentlig grad. Det er meget vanskeligt at inkludere patienterne. Det er vældig udfordrende. Hvem skal man tage med? Hvor mange skal man tage med? Hvilke forudsætninger skal de have for at deltage i det her arbejde? Men uden deres perspektiv, som altid er meget overraskende anderledes end vores perspektiv som professionelle, så vil vi simpelthen få et biased og et skævt billede af, hvad det egentlig er, der vil være den rigtige anbefaling på basis af den evidens, vi har fra et systematic review. Til gengæld må man så ikke opfatte nogen af de her anbefalinger baseret på det systematic review og baseret på den her grade-proces i panelet. De er ikke diktater. Det er ikke en lov, der siger, at sådan skal man gøre. Der er simpelthen alt for mange omstændigheder og alt for mange forudsætninger og faktorer, som spiller ind, når en behandling skal anvendes klinisk, til at man kan sige, at der er kun én måde at håndtere et bestemt problemstilling på. Så en klinisk retningslinje er ikke et lovkrav, det er en anbefaling, som skal man kan anvende, eller man kan argumentere for, hvorfor man ikke anvender. Man kan komme i situationer, hvor en stærk anbefaling må være ønsket, på trods af, at der faktisk er en lav eller meget lav evidenskvalitet, altså meget lav tillid til det resultat, der er kommet ud af metaanalysen. Her er nævnt fem eksempler, som kunne illustrere det her. For det første, hvis man har at meget lav kvalitet evidens, foreslår, at der er, eller antyder, kunne man måske bedre sige det, at der er en effekt i livstruende situationer. Ebola kunne være et eksempel. Og det kan godt være, at evidensen omkring bivirkning kan være høj eller lav, men man kan simpelthen ikke henvise til, at vi er usikre på resultatet. Vi er i en situation, hvor vi er nødt til at handle, fordi det er liv eller død, det drejer sig om. Det kan også være en situation, hvor lav evidenskvalitet foreslår, at der er en gevinst, og der er faktisk høj kvalitet evidens, som siger, at der er bivirkninger eller meget høje omkostninger, så vil man ikke anbefale at bruge den her behandling, på trods af, at der er dog en evidens for at bruge behandlingen, hvis det simpelthen er for omkostningstungt og har for mange bivirkninger, ikke? Hvis nu er der en lav kvalitet evidens, som siger, at der er ligeværdig effekt af to forskellige alternativer, men der er høj kvalitet evidens, som viser, at der er mindre bivirkninger for en af de to, så er det klart, så er det den, hvor der er høj kvalitet af mindre bivirkninger, som man vil anbefale. Det kunne være den situation, at der er høj kvalitet evidens, der antyder eller indikerer, at der er sammenhæng mellem to forskellige behandlinger, men at der er en lav kvalitet evidens, som siger, at der faktisk er alvorlige bivirkninger i det ene alternativ, så vil man, på trods af, at de er ligeværdige i forhold til evidenskvaliteten, så vil man på grund af bivirkningerne
så vil man anbefale den, hvor der ikke er bivirkninger, på trods af, at det er lav kvalitet evidens for bivirkningerne. De her principper, de ligner op her, indikerer den pointe, vi allerede har nævnt før, nemlig, at det, man ønsker med GRADE, det er, at bivirkninger, altså harm og benefit, vejer lige meget i den samlede vurdering af det, man gør. Og til sidst så nævner de så, at når der er høj kvalitet af evidensen, som indikerer en moderat effekt, og der er lav eller meget lav kvalitet, som siger, at der faktisk er en risiko for et katastrofal bivirkning eller en meget alvorlig bivirkning, så vil man sige, jamen her vil vi faktisk ikke anbefale alligevel, selvom der faktisk er høj kvalitet evidens, som indikerer en moderat effekt. Jeg håber, at den her præsentation af GRADE viser, at man har fået en meget mere nuanceret forholden sig til den evidens, der ligger, hvordan skal vi vurdere evidenskvaliteten, og hvordan skal vi komme fra evidenskvaliteten til nogle brugbare anbefalinger, som inkluderer perspektiverne fra alle relevante stakeholders. Og på den måde kan man faktisk kun i kraft af en diskussion og et skøn og en konsensus på basis af argumenter og evidens komme frem til brugbare anbefalinger, der kan være til gavn for patienterne i den fremtidige sygdomsbehandling.